I den moderne digitale tidsalder er sociale medier rigtig vigtige for måden, vi fører debat online. Så vi har valgt at lave en undersøgelse, en rapport af Donald Trumps app Truth Social, og undersøge, hvad der gør den unik. Til det har vi skulle lave et interview, hvor vi har skulle undersøge, at folk, om de bruger de samme sociale medier, om de får nyhederne derfra, og så skal vi undersøge, om de har den samme forventning til Trumps tone, og hvordan folk opfører sig på den her app. Vi har derfor spurgt en masse brugere, hvor får de deres nyheder? Jeg tror, det er for det meste Instagram. Ja, Instagram. Ja, Instagram eller så TikTok måske. Ja. Bruger primært Twitter eller X. Jeg kigger på YouTube og sådan noget, og Instagram. Jeg er en smule på Twitter, men hovedsageligt får jeg mine medier fra The Economist, og så nogle gange DR Nyheder og TV2 også. For meget Trump-relateret content, især Elon Musk. Rigtig mange Elon Musk tweets, så jeg føler, det er meget farvet. På sociale medier, som jeg nævnte, der kan det være et ekokammer, så det er ikke som sådan, jeg indtager viden, men nogle gange kan jeg godt bruge Twitter, hvor jeg så vidt muligt prøver at holde mig unbiased. Har du hørt om Truth Social? Ja, det har jeg. Jeg kender godt til Truth Social, og grunden til, at han startede den, og hvad han bruger den til. Ja. Selvfølgelig har vi hørt om det. Ja. Donald Trump. Ja. Hvordan tror du, at Trump kommunikerer på Truth Social? Jeg tror, at det er jo kun positive ting, der bliver sagt om ham. Eller det er meget sådan et ekokammer, ikke? Ja. At det er meget Trumps følgere, som ligesom er der. Ja. Og det er meget de samme holdninger, der bliver bounced rundt. Ja. Hvordan tror jeg, han gør? Jeg tror, han får... Jeg kender til ethos, pathos og logos, ikke? Jeg tror ikke, det er meget logos i det, han siger. Han siger jo bare, hvad han vil. Altså, det er også lidt som han skriver på X. Måske lidt mere direkte. Ja. Så han siger det bare, som det er. I oktober 2021 lancerer Donald Trump Truth Social. Det er hans modangreb på Big Tech-censur. Platformen vækker stor hype og har tårnhøje forventninger. I marts 2022 åbner den for offentligheden, og Trump begynder for alvor at truth. Men euforien varer kort, interessen falder hurtigt, aktiviteten daler, og platformen kæmper for at holde brugerne engageret. Jamen, så har vi fået downloadet appen, og vi er inde på homescreen. Og som man kan se her, så er det meget sådan feed-baseret, ligesom Twitter for eksempel. Og der er noget, der hedder retweets, simpelthen, i stedet for retweets, som der er på Twitter. Og man kan lave opslag, ligesom på Twitter, og det hedder så truths i stedet for tweets. Tænker du om, at politikere laver deres egne sociale medier? Jeg synes, politikere skal være noget, som du gør for at hjælpe folk. Jeg synes ikke, de skal have nogen slags vinst i det, de gør. Ikke nogen social medier. De skal ikke forsøge at... De skal gøre det, som er godt for befolkningen. Jeg synes, alt det der er noget fucking lort. Altså, jeg synes, man kan jo gøre, hvad man vil, selvfølgelig. Det er jo hvis man virkelig gerne vil have sin holdning ud, uden nogen sådan indvendinger. Ja, præcis. Så er det jo en nem løsning, fordi hvis det er din egen platform, så er der ikke nogen, der kan stoppe dig eller sætte restriktioner. Jeg tror, at hvis du accepterer det faktum, at politikere, der laver deres eget sociale medier, er godt, så er det et forkert verdensbillede fra. Det bliver et negativt ekokammer, og det kan holde folk fast i nogle holdninger, som er ukonkrete og ikke er bygget på en generelt bred viden omkring politik. Vi har altså ud fra vores undersøgelse og vores interviews klart kunnet konkludere, at Truth Social er et klassisk eksempel på sådan et ekokammer. Og vi håber, at det har givet et lidt bredere forståelse og bedre billede af den her sociale medieplatform, og hvad den har af betydning for den digitale debat. Og vi ved, at det kommer til at være relevant i de næste 4 år fremadrettet i hvert fald, hvor vi forventer at høre meget mere fra Donald Trump.